Jeg vil hellere ikke sidde af det. Vil du allerhelst bare sove? Skal du ind og snuse til en flot fyr? Jo, det var godt. Så kom Marie, så skal vi op og stå. Ja, godt, Mause. I fredags, der fødte vores ældste hundsæl en unge herinde i anlægget. Fødslen var lidt dramatisk. Hun fødte ham nemlig, så han bloppede i vandet med det samme. Han kom ind under den bro, vi står på nu, og kunne naturligvis ikke finde ud. For ganske nylig så var vi nødt til at bedøve en af vores flødeste hunder for at få hende lidt til tandlægen, kan man sige. Hun havde en tand, der var begyndt at blive en lille smule for lang, og var begyndt at vokse lidt til den ene side. Og det er ikke ret tit, vi ser det her, men det er beskrevet før. Og det er virkelig sådan for ham, for det er noget ubehageligt noget, det er ingen tvivl om. Så vi har nu 5 gange haft elefanten bedøvet og fjernet mere og mere af det her, tror vi er i bund nu. Men det døde væv, der ligger der, det frigiver en masse giftstoffer til resten af kroppen, som gør, at elefanten har været rigtig utilpas.